Nancy Ibarren, and look at the master from the end. So have a Norweiler and Björn Handweiler for his first attempt. Den bokses over tre omgange af halvanden minut, og i rødt hjørne fra Nykøbing Mors, Ibrahim Mustafinov. Hey! Han er i flot hjørne fra BK Orion, Noah Heidov. Kampen er Claus Madsen fra Skibø. Første omgang. Ibrahim Mustafinov i rødt hjørne er 11 år gammel og bokser i aften sin anden kamp. I rødt hjørne, Ibrahim Mustafinov. Ring 3. Har de været med dem nu? Slå de! Ibrahim! Anden omgang. Det er ligesom, at vi ikke bliver vores mor i dag. Det er godt, Ibrahim. Op med parade! Kom så, Ibrahim. Ja, nu står vi. Slå dyb, Ibrahim! Hvis du ved, hvad det er. Jeg skulle sætte os på forskellige steder end også, hvor folk er sådan. Jeg ser godt, at folk er. Kom så, Ibrahim. Slå dyb! Dyb! Ud i siden! Det
Kom så, Ebbe. Jeg kunne sagtens vinde over ham der. God bevægelse, Ivan. Flot. Ja, slå ham nu i dyn. Kom! Kom, dyn! Nu er Heidau i blåt hjørne, er 12 år gammel og bokser i aften sin første kamp. I blåt hjørne fra BK-Orion, nu er Heidau. Ibrahim, han er god. Han vinder totalt. Ja, han vinder på vej. How is it, du var? Don't touch it. Gå i tutola. Sidste omgang. Kom nu, vi skal arbejde mere, fordi der er for meget. Ej, det er ham. Prøv at se. Han flytter sig til gengæld fantastisk. Ud med venstre. Ja, det er fint. Kom nu. Til siden, Ibrahim. God kamp af Ibrahim. Rigtig fin bevægelse. Rigtig. Så er der mumler for dig selv. Ja. Jeg kan huske det ikke. Vidste du godt, at det var din fætter, han skulle bokse med? Nej, det vidste jeg ikke. Jeg så ham på siden. Ja, din fætter så ikke til at være mere seriøs, han som så du også kunne løbe op. Ja, det sagde han ikke noget om. Vinder med dommerstemmerne 5-0 i rundt hjørne, Ibrahim. Han er med den plads. Godt, Ibrahim. Kom, giv mig en hånd. Hvad er det, siger du? Giv mig en hånd.
Det var så flot det der i. Ja. Det var rigtig flot. Nu må du ikke sidde og fryse, vel? Ja. Det er rigtig flot. Det var rigtig flot. Det var der. Gode bevægelser. Den er altså refereret, den er altså bare guldværdig. Jeg kan sige, jeg kan huske det hele, jeg kan sige til at vise. Altså, jeg finder ikke kunder længere, den her, jeg tænker lige op. Velkommen til Dennis M. Jensen, Værmige. Så fik du næste applausen, nu kan din morse ringe. Vi går klar til kamp i letsværvægt. Det er en eliteboksning, der er 3x3 minutter. Og i rødt hjørne har vi fra Lotte 9-1, Dennis Elm Jensen. Der møder i blåt hjørne fra Nykøbing Mors, Jesper Pedersen. Kampen er det igen, Klausmæssen. Første omgang. Dennis M. Jensen i rødt hjørne er 27 år gammel og bokser i aften sin kamp nummer 6. I rødt hjørne fra Værnum 1, Dennis M. Jensen.
føler en lille smule sammen med ham. Det siger sådan noget ud, lad os håbe det. Han skal ikke ned med ham, selvom han har høj tid, men han er ikke hurtig nok. Han skal blive der. Men han er hurtig i Jesus sted, det kan man også se. Det er den, ikke? Det er godt vokset, ikke? Ja, det var så flot. Det var så flot, det der. Anden omgang. Dybt, Jesper. Dybt. Dybt. Det der ting, de her, de her, de så ud, man skal plasmere. Det er træt af en hel vildt. Hvad siger du? Sidste gang, der var der fundet mange. Ja, det kan godt være, det er forskelligt. Hvem er tredje maj? Skal der være mange mennesker? Det er godt, så der er lidt. Hvad? Så skal vi lige koncentrere sig. Godt, det er. Godt. Kom i, Jesper. Sådan, ja. Igen. Igen, ja. Igen, ja. Husk paraden, Jesper. Sådan igen, Jesper. Jesper Pedersen i blågørende er ligeledes, når han er 21 år og bokser også i aften sin kamp nummer 6. I blågørende fra Nykøbing Mors, Jesper Pedersen. Sekundant og ud. Tredje og sidste omgang.
be there. So, no, yeah, we're active. Someone need us to try and... If Hales wouldn't know, I'm kind of young. Come on, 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 come on,